god projektledelse, det kan virkelig enten skabe eller tabe enorme værdier. I slutningen af 90'erne arbejdede jeg for et europæisk transportselskab, og vi skulle indføre SAP, og det gik rigtig galt. Jeg var jo så for det, man ville kalde forretningssiden, som områdeschef, og var meget aktiv med i projektet, men jeg og de øvrige havde ikke et begrebsapparat. Vi vidste ikke, hvad der skulle gøres, hvad vi skulle kalde tingene, hvad der var vigtigst, og hvornår vi skulle bede om hjælp. Og det gjorde vores samarbejdspartner heller ikke. Og det var noget af en lærestreg, men det gjorde mig virkelig opmærksom på, at både at IT, som jo er drivkraften i mange projekter, og så det at lede projektet godt, det er virkelig noget, der batter og kan gøre en forskel. Så det gjorde mig interesseret i at selv at snuse til det, hvilket så tog et par år. Men så pludselig var jeg der. Jeg har nogle grundlæggende certificeringer inden for Prins 2, og så er jo også IT. Det er super godt at kunne terminologien, og vide, hvordan man skal bruge den rigtigt, men ikke at være en slave af den. Sådan en som mig er mere en facilitator, der siger, hvad skal vi bruge nu, og så tilpasser værktøjskassen til virkeligheden, i forhold til at tvinge virkeligheden ind til, uanset hvor godt værktøjet er, så er det ikke sikkert, at det hele tiden er det rigtige. For mig så god ledelse, det er at skabe værdi for, med og gennem andre. Så det er selvfølgelig den ene del af det. Altså, du kan ikke være en god projektleder og stå helt alene og så køre et større projekt hjem. Så den anden del, det er så ordet projekt, og der ligger jo lidt i, at det her det er noget, som er anderledes end det, vi plejer at gøre. Vi er typisk i gang med at enten starte eller komme igennem en forandring, og det skal slutte på et tidspunkt. Det vil sige, at der er nogle ting, som måske ikke er sådan, som vi altid gør tingene, som måske ikke altid matcher firmaets nuværende kultur. Den skal man altid tage hensyn til, men man skal heller ikke lade den diktere, hvad man gør nu, fordi hvis du bliver ved med at gøre det samme, og tror på, at du får et andet resultat, så bliver du nok skuffet. Der er en kant på det, som jeg godt lige vil fremhæve også, og det er en projektleder, især en ekstern projektleder, har det, jeg kalder ingen pisk og kun en halv gulerod. Det vil sige, at for at lave god projektledelse, så skal du virkelig vide, hvordan at du influerer, altså og behandler dine stakeholder godt og får dem til at gøre det. For du har som regel ikke hånd og halsret over dem, og kan heller ikke altid, sjældent faktisk, synes jeg, fyre folk, hvis de ikke performer godt. Så du skal have det bedste ud af det, der er. Og en af guleroderne er selvfølgelig især at være anerkendende, lægge mærke til, hvad folk gør, og så også være rimelig klar i sine krav, så det er nemt for folk at udføre det, man beder dem om at gøre. Noget af det, som jeg typisk tager med, det er evnen til, som de siger på engelsk, roll with the punches. Altså at kunne gå derhen, hvor projektet faktisk har brug for det. Fordi vejen fra A til B stort set aldrig er lige. Det er den, når du planlægger den, men det er den jo ikke reelt. Og der er nogen, der måske går i stå, hvis at projektets metodik ikke kan følges til punkt og prikke. Det er en af de ting, som jeg som regel er god at have med på holdet der. Noget andet det er, hvis at projektet spænder over mange tidszoner, måske flere kulturer. Jeg har boet både øst og vest for Danmark, men dog mest på den nordlige halvkugle, men i hvert fald i arbejde sammen med en lang række kulturer. Og derfor, hvis der er den her mulighed, der altid er for, eller risiko, der altid er for at misforstå hinanden, så er det meget godt at have i hvert fald en med på holdet, der har prøvet en masse af de ting, der kan gå galt, og har en idé om, hvad man kan gøre for at undgå det. Det er også en som mig. Så slutligt så er den personlige del, altså den organisatoriske del af forandringen, altså den bløde del, kan man sige, at få folk godt igennem den rejse, hvor selve projektet jo er rejst fra A til B. Altså, vi skal have et skib derhen, eller tog, eller hvad det nu er, et projekt, men vi skal også have folk godt med. Det, at der bliver taget hensyn til de ting, det er også noget, der ligger mig på sinde. Et projekt skal typisk levere et resultat på kort sigt, men virksomheder har i virkeligheden brug for en effekt på lang sigt. Og det er balancen mellem de to. Den kan jeg også godt lide at lave afvejninger af.